er det bedre måske sådan her. Måske skulle jeg begynde at optage sådan her. Men det er så en af deres berømte strande her, og deres middelalderborg heroppe, hele vejen op ad bjergskrænten, og de der huse der om bagved der, det er sådan noget, jeg har været ude at kigge på, men det er sådan noget gammelt lort. Meget af det er 60 år gamle bygninger, minimum 30-40 år. Og så har de bygget det af de dårligste materialer og sådan noget med, de bruger sand fra stranden af, og de holder ikke så lang tid. Men der kunne jeg være med, men i Tyrkiet det er ikke så meget bygningen, det er mere grunden, der er noget værd, og de har jo en rigtig god udsigt, og det er charmerende, og plus at vejen op til Middelalderborgen, som er en af byens, eller nok byens største turistattraktion, den skal man forbi det der kvarter. Men det er slum. Det er nok det eneste slum, der er i Alanya. Men der kigger jeg på noget. Og det tror jeg faktisk godt, jeg kunne have været med, faktisk. Men de vil ikke oplyse om, hvad den gik til. Fordi det kan man bare ikke. Altså, de er meget sådan lukket omkring forretninger. Det er sjældent, at de åbner op. Og så er det også bare et hongo-bongo-land på mange områder. Det er ikke styr på en skid, altså. Skal vi købe en majskolbe? Lad os høre, hvad han siger. Fiyatı ne kadar abi? 15. 115. Başlama 12,5. He? Ha tamam abi. 12,5. Tamam. Hayır. İstemiyoruz. Ja, men hvad skal jeg sige? Alanya er en super charmerende by, og det er Antalya også. Men lad os sige, at man flytter til Alanya, eller Antalya. Altså Antalya, der bor der 2,5 millioner. 2,5 millioner bor der i Antalya i amtet. Så det, jeg har fundet frem til sidst, det er forkerte oplysninger. Det er 2,5 millioner, der bor i amtet, og Alanya, det hører under Antalya amt. De kører ikke med regioner, de kører stadigvæk med amter her. Og Antalya er jo en millionby, og det er det er ikke en metropol, men det er en stor anerkendt by. Altså jeg vil i hvert fald sige, den er i hvert fald lige så anerkendt Antalya som Göteborg eller Hannover eller Bremen eller Düsseldorf eller sådan noget i den stil, ikke? Selvom der bor flere mennesker, så vil jeg sige, at Antalya den er nok lige så meget værd som Göteborg eller Hannover eller Bremen eller sådan noget der, Düsseldorf. Men det jeg vil frem til, det er, at lad os sige, at du køber noget i Alanya eller Antalya, så for eksempel her i Alanya, når du har prøvet tingene 3 eller 4 gange, så er du træt af det. Altså det vil ikke engang tage dig 2 måneder. I går der sagde vi, lad os lade være med at gøre det hele på en dag, for så er der ikke noget til resten af turen, fordi så er det bare det samme og det samme. Og hvis man nu har boet her et halvt år eller et eller andet, så vil det kede dig ihjel jo ikke. Du vil kede dig ihjel, fordi det er bare det samme og det samme. Og så stor er Antalya jo heller ikke, selvom der bor så mange mennesker. Så er de meget mere tæt pakket end i Vesteuropa, fordi de er ikke så dygtige til at lave grønne arealer. Altså det er mere her sådan nogle turistvenlige steder her, som her, så er de bedre til at lave grønne arealer og parker. Men ellers en almindelig tyrkisk provinsby eller storby, så er der ikke så mange grønne arealer, og de tænker bare i beton, altså sådan nogle steder, hvor der er 6 etagers tilladelse til at bygge 6 etager, der kan de sagtens finde på at lave 22 eller 35 etager. Det er der mange eksempler på. Fordi de bare tænker i profit. Penge. Mere beton. Og de tror, eller de har troet, at fordi der var skyskraber og alt det der før i tiden i USA og alle de civiliserede lande der var det jo vildt populært på nær Danmark. Og Europa generelt, der er det ikke så populært med skyskraber, men USA og Canada og andre etablerede lande i den civiliserede verden
Og der tyrkerne, de sidder sådan nogle copycat der, og de tror så, at det er livskvalitet at bo på 35. etage, eller 11. etage, eller et eller andet. Og det er det jo ikke. Det er jo derfor, Danmark og mange andre lande, de vil hellere lave sådan noget miniput noget, for det er meget mere charmerende og hyggeligt, og atmosfære og sådan noget. Så det er de først begyndt at finde ud af nu, at det er ikke livskvalitet. Det er ikke fedt at bo på 22. sal i en stor by med billås. Men apropos det der med, at du er i Alanya eller i Antalya, så du alligevel kommer til at kede dig hurtigt, fordi det er bare det samme og det samme og det samme, fordi der er jo ikke så meget igen at besøge. Men det er der i Istanbul. Den kan du jo aldrig blive færdig i sådan en kæmpe millionby på 16 millioner. Der bor 16 millioner i Istanbul. Og hvis du tager metropolområdet, så bor der 25 millioner i metropolområdet. Og hvis du tager hele Marmara-regionen, altså de har også regioner her, men det er amterne, der har magten. Det er amterne, der har magt. De er ikke så regionpræget her, men den region, der hedder Marmara-regionen, der bor der over 30 millioner i den region. Og det er der, hvor Istanbul er koncentreret, jo. Hvor Istanbuls metropolområde det er på 25 millioner. Og selve byen, der er der 16 millioner i kommunen, ikke? Der kan du jo aldrig blive færdig. Der er altid noget nyt at se. Men det er der jo ikke her, udover de der lækre russiske piger, der gik forbi før og sådan noget der. Det er super lækkert. Og så begyndte jeg spurgte, hvad det koster at svømme med delfiner. 100 euro! Jeg siger 100 euro for at svømme med et par fucking delfiner, mand. Det er fucking voldtægt, mand. Altså i Danmark, der bliver vi diskrimineret, og i Danmark, der bliver vi udsat for racisme. Og så kommer vi herhen, og så bliver vi også voldtaget her, ikke? Fuck af, mand. Og det er hver eneste mulighed, de får, så prøver de bare at give dig den i røven. Hårdt. Ja. Okay. Jeg slutter af på den her video, og måske skulle jeg begynde at optage på den her måde her, ja. Og så skulle jeg blive rigtig YouTuber med sådan, hvad hedder de? Selfie-stang eller... Og så skulle det hedde Jolle og Karl Erik på nye eventyr. Sæson 3. Nu har vi været på... Først, vi startede med en Polens tur for at hente beerbiken. 4-dages tur til grænsen til Ukraine og Hviderusland. Og tog vi så bagefter, så tog vi til Gambia, og så tog vi til Færøerne, og så tog vi så til Vietnam. Og nu er vi så i mit andet land, Tyrkiet. Yes. Tak fordi I gider høre på mig.